Korprojekt samler ungdomskor fra hele landet til et kæmpe stævne og en koncert i Tivolis koncertsal. Vi har spurgt nogle korprojektveteraner om, hvordan det er at være sammen med så mange mennesker, de ikke kender. Jeg kunne godt lide den stemning, der var mellem alle personer. Altså, der var ikke, alle var flinke mod hinanden. Altså, der var også på et tidspunkt, hvor man skulle tale, hvor vi sådan bad folk om at gå rundt og tale med nogen, de ikke kendte og sådan noget. Og hvor man også lærte nye personer at kende. Jeg kan huske, at vi sad og sådan spiste, og så kom der sådan nogle fremmede til, og så lærte man også lige dem at kende og sådan. Man blev virkelig blandet sammen med både ens eget kor og de andre kor. Hvor mange kor var det, vi også? Det ved jeg ikke rigtigt. Vi var i hvert fald helt Danmark næsten kor. Det var i hvert fald mange. Og så hvis det var, at man lavede en fejl, så var man sammen.